Du lytter til Radio Skive netop nu, det har jeg fået fat i Rikke Baudigaard fra Jobcentret her i Skive. I tirsdags, der var du til karrieremesse i Aalborg. Hvad gik det lige ud på? Jamen den her karrieremesse i Aalborg, det er sådan en messe, hvor der er besøgende primært studerende fra videregående uddannelser fra Aalborg, og også dimittenter kommer der også på den her messe. Vi deltog med repræsentanter fra Skive Erhverv og Turist med Frank Petersen, og fra Skive Kommune, der havde vi vores nye bosætningskonsulent Helle Dalsgaard Petersen, og så var jeg også med som repræsentant fra Virksomhedsservice. Derudover, der var vi flankeret af to repræsentanter fra DEIS. Skive Kommune lige har valgt at være med for at være synlige og gøre mulige kandidater nysgerrige på Skiveegnen, både for at tiltrække kvalificeret arbejdskraft til vores virksomheder, men også for at sikre den gode vækst og tendens, og samtidig har vi også vores bosætning for øje, når vi kommer på sådan en messe her. Ja, for I har jo egentlig meget at vise frem her for Skive. Det har vi nemlig, og de kandidater, vi snakkede med, også meget interesserede i at høre omkring. Vi snakkede med mange spændende kandidater, og mange, som også rigtig gerne vil kigge mod Skive, når de er færdige med deres uddannelse. Vi har besøgt nogle kandidater, som målrettet gik mod vores stand, både i forhold til at komme i dialog med DEIS, men også som kommune, og derudover, der var kandidaterne også interesserede i at høre noget mere om vores private erhvervsliv. Vi havde travlt på standen, og der var mange, der kom, og vi snakkede med os, og nogle havde tilknytning til Skive, og andre kendte ikke så godt Skive. De kandidater, som kom til os, de kunne godt se en force i Skive, og det, de sådan påpeger, det er jo, at de her kandidater, som har tilknytning til Skive, de vil gerne hjem til deres familier, til det nære. Vi har en dejlig natur, som de sætter pris på, som man ikke lige har i Aalborg, i hvert fald ikke lige inde i midtbyen. Vores grønne tankegang og omstilling, og ikke mindst vores projekt i forhold til Green Lab, det er et stort trækplaster for de her kandidater. Ja, for det må jo også have gjort mange nysgerrige. Ja, bestemt. Og der er mange, der ikke sådan lige kender så meget til Green Lab endnu. Men det er jeg sikker på, at inden for det næste år, så er det ganske kendt. Jamen Rikke, jeg kan høre, at det har været en udbytterig messe, I har været til. Det har det bestemt. Vi fortsætter også det gode arbejde med at gøre opmærksom på Skiveegnen og vores erhvervsliv ved at holde en jobfestival her den 2.5. i forbindelse med Skivemøde. Og det er noget nyt, vi vil prøve. Det er noget, der er udviklet sammen med de virksomheder, der er med i taskforcen omkring Code of Care Skive. Den her festival, det er vigtigt det at sige, det er en festival, der er åben for alle, både jobskifter og ledige. Og vi har en målsætning om, at der kommer 50 virksomheder, som vil være repræsenteret på jobfestivalen. Og så forventer vi, at der kommer ca. 500 ledige og jobskifter fra Skive. Men vi er også åben for, at der kommer kandidater fra vores nabokommuner. Og vi har også et formaliseret samarbejde med Jobcenteret i Aarhus omkring højtuddannet arbejdskraft. Der forventer vi også, at der kommer en del dernede fra. Jamen, det lyder til, at vi går en rigtig spændende tid i møde. Rikke, du skal have tak, fordi du var med her til morgen. Velbekomme.